Du havde vist, du havde helt tilskud, flugten, men okay, så stod jeg der. Med alle mine talenter, er det ikke mere. Er det syv år? Er det freestyle? Hvor er det faktisk tøs, du sagde okay, lad os gå og støs. Jeg sagde fald ned, ingen panik. Det hele vores jakker, så var det mit kig. For at finde vores dog med, fik fat i en med et rappeligt skrig. Så blev jeg kørt af, åbnede døren. Kiggede på min vindersagen op for søren. Er du nu ud og få det igen? Du skulle have ikke galt hjemme i din seng. Det er banen der, mand. Så kom jeg fra min køs, forbi din stålsag skud. Tag ind på din bord, det kan godt være, at det ikke er noget. Så 21 år, så kommer for at love den kæmpe store fyr og 3 meter mand. Det kunne være den bruder! Kom her! Åh, du har fed, fordi du træner tid. Det er lige godt! Ja! Fuck dig! Du er næsten ikke helt to cool! Du er lige så meget ham! Åh, det er de så sætte, der kommer med bjørne til! Fuck, det er ikke ret langt, men ikke klar for få! Det er de små nosser! Du er helt højtaler, det er ikke god banger! Jeg har det sidste sygt! Fuck det, du må vælge efter åndfrys! Production! Vi fatter mig lav. Fast Underground Production. Ja. Ja, kæreste her. Vi kommer tilbage efter Jeg tog ind til Istrid for at opleve, hvad der skulle være tisse. Vi er tilbage, kæreste her. Vi er tilbage. Jo. Hey. Ved du hvad? Kom herover. Han skulle en tur i byen for at gå på grund. Der er battle. De battler nu. De disser hinanden. Hey. Fuck. Yo. Fuck. Yo, motherfucker. Fuck. Yo, motherfucker. Yo. Jeg er så fat. Ciao der, mand. Hallo, mand. Han skulle en tur i byen for at komme op. Han har brugt flere timer på at gøre skov. Det er måske omtræt og banan. Men hvis du så frem, så går det altid galt. This, Neil. Giv mig en ekstra øje. Hvad er det ekstra øje? Hvad sagde du? Han kan være en ekstra trøje. Det her, det ligner hans øje. Er du næste? Du har så stor næst. Du fucking så du næst. Det er hans bukser. Det er de bukser. Er det kun de små venner? Jeg kan rappe, kan du tro? Jeg tog ind til Istergade for at opleve bollet, da jeg kun skulle have tid. Så fik jeg noget frilag, der havde dårlig med en hånd i sekundet. Det kan du aldrig køre! Fuck, det er det, jeg hører! På øjnene! Han kan være ikke, jeg tror, det her, det lyder dit øje.
der er virkelig syv. Hvor er det færdig? Selv om det er tilfældet. Han gik ikke ind, købte sig en øl. Tænder sagde, værsgo og skøl. Så kom Marketis forbi hans bord, han sagde skrid. Sagde hjem til din mor. Se med bassen i lån. Han skulle tur i byen, hvor han var druk. Havde brugt flere timer på at gøre det smukt. Det lyder måske omtalt om banalt. Nu ser du som ham, så går det altid galt. Tag du ikke selv, men her i sidste uge. Han stod på diskotekket og begyndte at rulle på en æder. Og fra dine sag, sagde skrid. Sagde hjem til din mor. Du var fashion boy. Så er det August. Du vil da være gangster, for der kan være en skrue til din syg, du kommer med tilskud. Træffer dig med et skud. Hit din skud. Du har ikke fået til internet. Og du er ikke til slet. Du siger, du er hård, men hvordan skal du have sin mor? Lukker. Du er hooligan. Jeg flægter af hans sang, jeg sidder med en flagstang. Woo! Hey yo. Who do you think you? If you wanna be a rapper, you must be cool. Who? Du har en jeres mikrofon, du har. Kut det der. Ruller billeder. Opstillet du færdig. Fedt, godt noget, mand. Jeg har en succes. If you wanna be a rapper, you must be cool. Din bukser fylder helt langt, men jeg forestiller dig ned i skraldespanden. Jo. Der kommer dyne igen, drenge! Hørte du det? Må jeg gå i gang med mit lille sang? Hvis du vil have den her, så kom her. Woo! Kender du os to? Jeg passer det til ham. Kender du os to? Hvad er det for en job, det er til Ocho? Eller skulle du bare måske danse, som bliver kaldt Ocho? Ui. Oi! Det kan jeg kopiere, hvor du kan passe lidt af rødt, man skal ud af studiet, og han er bakke hjørnet, han søger det, det er sådan med det, oi. Jeg gider valgsen, det der, fisk i kappas, jeg til hjørnet, han er bakke hjørnet, han søger det, det er sådan med det. Maj, Vildke. Kom og kør. Hvad så der, skurfint? Ja, der var rundt af mig. Jeg sidder på rundt bare ved. Jeg kan få noget række i bakken. Det må du vandre. Ja, det er skidt igen. Hey, kom on, Okay, se. nu synes jeg, nu synes jeg,